Jeg er nødt til enten at få bekræftet eller afkræftet, om der også indimellem opstår tåbelige direktiver. Den mest kendte, det er jo nok den der med de krumme agurker, ikke? Det var et godt direktiv. For det første var det jo noget, som grønthandlerne inde på grøntøjet havde ønsket sig. Det var et dansk initiativ. Og det er jo simpelthen fordi, at hvis man skal sælge og handle med hinanden, agurker for eksempel over landegrænser, så er det vigtigt, hvis man bestiller en sending af agurker nede fra Spanien, at man ved, hvilken varer der kommer til Danmark, fordi det er jo en garanti, man har. Og derfor lavede man nogle aftaler om, hvordan krumningen på de der agurker de skulle være, fordi danskerne vil ikke købe agurker, som ser sådan her ud, og det var faktisk et dansk initiativ, at man gerne ville have den aftale, så det er helt naturligt. Hvis EU ikke havde lavet den aftale, så havde grønthandlerne selv lavet den udenom EU, så det er jo en myte, at det var et dårligt direktiv. Det var et rigtig godt direktiv, som Danmark selv havde ønsket.